De fleste lystfiskere, der har fisket havret fra kysten, har prøvet at sidde og kigge ud over den gådefulde grå overflade, og har spekuleret over, hvordan er livet under vandet lige her og nu. Vi har placeret undervandskameraer ude på fiskepladsen, og det er overraskende og spændende ting, vi har set. Vi har set stimer af havørred, der blot svømmer stille rundt, og vi har filmet havørred, der jagter ind over stenrevene i skumringstimen. Vi har set og filmet havørred under mange forskellige forhold, og i de fleste tilfælde på fiskepladserne, mens der fiskes. Hov, så er der fisk her. Yes! Den stoppede, og så... Vi har filmet havørredens byttedyr i deres rette element, og det fører direkte til de forskellige fisketeknikker. Her det effektive bombarderflod og en flue, der imiterer en reje. Den skal ned, og så skal den slås op fra bunden. Det vigtige er, at den kommer ned til bunden, så, og så laver de her to. Sådan, så er fisken der igen. Vi er med på fisketur med drama. Ja, så var den der, du. En god fisk. Det er det. Og vi er med på forskellige pladser på alle årstider. Og vi er med til fangsten af en stor ørred. Vi skal se fluer og blink under vandet, og vi skal se en usædvanlig undervandsoptagelse af tre havørred, der følger blinket. Vi skal med på natfiskeri, og også her går vi under vandet og ser havørreden helt inde på lavt vand om natten. Ja, der var den sgu. Med hjælp fra meget erfarne kystfiskere og et kig ned i havørredens fascinerende undervandsverden, prøver vi i denne film at afdække nogle af kystfiskeriets og havørredens hemmeligheder.